men nyheder vil der lytte godt efter. I kan komme til mig og Emils foredrag i Blands ved Sønderborg den 19. september kl. 19. Det er, hvor vi kommer til at snakke om, hvordan det er at være YouTuber, vores rejse med at være YouTuber, hvordan I selv kan starte og alt andet. Der er også mulighed for at stille spørgsmål og alt sådan noget, og det koster 50 kroner i billetpris. Al information kommer på skærmen lige her. I kan bare trykke pause, hvis I har brug for at læse det. Der står også, hvordan I får billet. Vi håber virkelig at se så mange af jer som muligt. Det er altså her den 19. på torsdag, så det er lige om lidt, men vi håber at se så mange af jer som muligt. Velkommen til Minecraft Myter med Mikkel. Velkommen tilbage til Minecraft Myter, og jeg kan godt sige jer ved dig, at der er nogle rigtig, rigtig vilde nogen, vi skal kigge på i dag. Så sørg nu lige for at se hele videoen igennem, og så til sidst skriv ned i kommentarfeltet, hvilken myte, som du synes var den fedeste. Ved dig, jeg håber, I har en dejlig dag. Altså, det håber jeg virkelig. Vi skal allerede i gang med første myte, og den er altså lige over os. Boom! Den er lige der, venner. Det er nemlig, at Vindicators er klogere end Villagers. Og så har jeg lavet sådan en obstacle course, kan man godt sige. Så er det et eller andet forhindringsbane her, hvor at, vi skal prøve at se, om Vindicators er klogere. For eksempel, så synes jeg lige, at vi starter med den her ord, så skal vi altså også se dem der med TNT og sådan noget der. Men vi sætter altså Vindicator der, og så skal vi se, om den kan bruge slimeblocksene til at komme over til Villagers. Fordi vi ved alle sammen godt, at Vindicators hader Villagers. Så lad os se her engang. Okay. Ui. Okay. Okay. Så klog var du ikke, Vindicator. Okay, så klog var du ikke. Ned ved dig. Man kan jo så sige, at den faktisk var klog nok til at stå og hoppe her imens, og så stadig nå Villageren. Det må I vurdere. Den synes jeg var lidt svær. Vi prøver med den her. Og altså, den her, den tror jeg ikke engang, jeg kan klare. Lad os lige prøve her engang. Okay, det kunne jeg godt klare. Så jeg er faktisk lidt klogere end Vindicator, hvis det er, at Vindicatoren ikke klarer det der. Men lad os prøve at se her engang. På mig og min server er der kæmpe rabat lige nu, hvor I kan spare op til 50% på det hele. Så hvis I altså godt nok kunne tænke jer en eller anden rank eller et eller andet fedt derinde, så er der altså lige nu rabat. Så ja, og så hop ind på vores server og spil i finanmicraft.dk. Og alt derinde er rigtig billigt lige nu. Det vil jeg bare lige sige. Ja, Vindicator. Wow, vent. What? No way. Det mener du simpelthen ikke. Det er fuldstændig sindssygt det der. Okay, der står 1-0 til Vindicator lige nu. Det er 100% sikkert. Nu skal vi til den her med TNT. Ej, ved hvad? Vi tager den her med båd der, og så tager vi TNT bagefter. Så lad os se her engang. Ej, det er mega, mega sjovt. Altså, prøv lige at smide et like, hvis jeg skal lave sådan nogle flere eksperimenter med Vindicators og Villagers. Det kunne være mega, mega sjovt. Så vi sætter sådan en der og sådan en der. Kom så, hvad gør I? Okay, vent. Hvad skete der lige der? Hvad skete der lige der? De hoppede i den samme båd. Det så lidt cute ud i et sekund, indtil jeg dræbte jer, så dræbte dem. Men lad os da bare lige hurtigt få dig ud over kanten her. Så skubbe, det kan jeg ikke. Vi gør bare sådan der. Wee! Ej, du rystede på hovedet hele vejen ned. Okay, det var faktisk lidt sjovt. Venner, nu skal vi til TNT, før vi hopper videre til næste myte. Og vi starter simpelthen med at sætte Villager der, og så Vindicator derovre. Og vi gør det om 3, 2, 1, nu! Så der, okay, ja. Hopper du over til... What? Det mener du ikke? Okay, der outsmartede... Men der synes jeg, at Villager var klogere, fordi den lige hurtigt hoppede hen på TNT'et, og så tilbage igen, for at Vindicator ikke kunne komme over til den. Det er fuldstændig sindssygt ting, der giver til Villager, så der står faktisk 1-1. Synes jeg. Jeg synes, der står 1-1 på en eller anden måde. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske scoren. Jeg er sikker på, at de faktisk er lige kloge på en eller anden måde. Men Vindicatoren er bare lige lidt mere skræmmende, som I kan se. Ned med dig. Så der. Vi skal videre til myte nummer 2. Den næste myte er nemlig, at... I kan se, vi står her i Nether. Den næste myte er, at en gas kan tænde en Netherportal. Og det kunne faktisk være lidt sejt, ligesom vi ved. Så gas, ikke også, de skyder med ildkugler. Og nu skal vi altså lige hurtigt teste det af. Så hvis vi placerer gas lige her, ikke? Sådan der. Nej, er den ved at dø? Det lyder skrækkeligt, det der. Lyd med lyd. Sådan der. Okay, det lyder lidt skrækkeligt, det der. Det må jeg godt nok sige. Hvor kan vi så placere en? Kan vi placere en der? Ja, okay, super. Super. Sådan der. Så går vi lige hurtigt i Game Mode Survival. Sådan der. Godt. Kom så, Garst. Hvorfor sad den fast? Garst. Altså, okay. Vi placerer en lige der i stedet. Sådan der. Oh nej. Oh my god. Kom. Wow, what? Han tændte den. No way. Ej, det gider jeg ikke, det der. Ej, hvor er det sygt. Okay, vi skal lige hurtigt prøve at se, om vi kan dræbe den.
Ej, okay, det kunne vi ikke. Nå, videre til myte 3. Er I klar til myte 3? Det er nemlig en af de vildeste, og det er, at I ikke har liket og subscribet. Altså, hvad sker der? Altså, kan I ikke lige skynde jer og like den her video? Det tager kun 2 sekunder, og så kan I buste den her myte sammen med mig, okay? Fordi det kan sige, altså, det er jo ikke myte, der er rigtig velvenner. Så skynd jer lige at like, og så buste den her myte sammen med mig. Og så skal vi videre til myte nummer 4. Og det er simpelthen, at man kan få x-ray ved hjælp af en armorstand og noget glas. Og jeg tror simpelthen ikke på, at det kan lade sig gøre. Men hvis vi placerer en armorstand der, og en... vi kan faktisk ikke engang få glas i dens arme. Altså, det er totalt en myte, der er bustet. Men mindre, at man gør sådan der, og så kigger igennem her. Sådan der. Ja, det virker ikke. Vi kan også prøve at gå ind i armorstanden. Sådan der, det virker stadig ikke. Det virker ikke, venner. Den myte er busted, og vi skal videre til myte nummer 5. Nu er det blevet tid til en rigtig sjov myte, faktisk. Og der kommer nogle meget vildere myter her lige om lidt. Og også en, der faktisk er rimelig uhyggelig. Men den her myte her, det er simpelthen, at du kan delay din død og din damage ved at lægge dig i din seng. Og det er faktisk rigtig, rigtig sygt. Jeg har prøvet det før, så nu prøver jeg bare lige hurtigt at vise jer det, fordi den her myte, den er altså rigtig på en eller anden måde. Prøv at se her. Normalt, hvis jeg hopper ned og rammer der, ikke også, så med det samme, så mister jeg damage. Men hvis jeg gør sådan her. Okay, det var så rigtig, rigtig fail. Nu prøver vi det igen. Okay, det kan jeg simpelthen ikke finde ud af, det der. Venner, den her myte, den er altså rigtig, men jeg kan simpelthen ikke finde ud af at vise jer det. Sådan er det bare. Altså, vi skal videre til noget andet. Til den her myte, der er det simpelthen, at man kan lave en rimelig nice prank. Og jeg ved simpelthen ikke, om den her myte, den passer. Altså, om man kan lave den her prank, men det er en falsk pool prank. Sådan så, at du kan bygge dig mega højt op i luften, og så kan du hoppe ned før dine venner, og så sige, kan du ikke lige følge efter mig? Og så hopper de ned, og så rammer de noget tæppe og sådan noget. Og I kan se, jeg har egentlig lavet pool dernede, og det ligner faktisk rimelig meget pool derfra, men man kan, altså, jeg synes godt, man kan se den der lille farveforskel, der er dernede, her hvor jeg lander. Lad os se, om jeg overhovedet kan lande i den. Det kan jeg ikke, men det der. Så det er, sådan, det er simpelthen sådan her, man laver det. Jeg har prøvet at se, om jeg kan bytte ud med andre farve carpets, men det er som om, at det er den her farve, der virker bedst. Så det er altså den måde, man kan lave den der prank på. Den virker halvt. Altså, jeg har prøvet før, hvor en af mine venner faldt for det. Så den her myte her, den er sådan halvt rigtig, kan man sige. Det er simpelthen, at hvis du laver en ny verden, og du skriver, hvad du godt kunne tænke dig på engelsk, så får du det simpelthen, fordi at det siges jo, at Minecraft flytter, og jeg har selv prøvet nogle eksempler på det, hvilket er ret creepy. Så man kunne for eksempel spawn me near a village, sådan der, og så lave en verden, der hedder det. Så burde jeg simpelthen spawn lige ved en village, og jeg glæder mig faktisk rigtig meget til at se, om det virker. Det kunne være rigtig, rigtig sindssygt. Så lad os se her, er jeg i nærheden af en village? Okay, indtil videre kan jeg ikke se nogen village. Altså, hvis det virker det her, ikke også, så er jeg ret overrasket. Det må jeg simpelthen bare sige. Okay, det lægger godt nok rimelig meget lige her. Det er rimelig hæftigt. Nej, det er simpelthen løgn. Det er simpelthen løgn. Venner, jeg har slet ikke pillet noget. Heller ikke seed eller noget som helst på den her det her map her. What? Nu er jeg virkelig creeped out på en eller anden måde. Det her, det er ikke... det der er en kæmpe village. Altså, hvad sker der lige for det? What? Hvor sindssygt. Nej. Den myte var simpelthen rigtig. Nu skal vi til en rigtig uhyggelig myte. Men inden vi hopper derhen, ikke også, så vil jeg da lige hurtigt sige, altså join vores Minecraft-server og spil sammen med os nu. Lige nu der er det i skoletid, så det er derfor, der ikke spiller så mange på. Men IP'en er altså minecraft.dk, som I kan se lige der. Og vi spiller derinde hele tiden og optager videoer derinde. Så hvis I godt kunne tænke jer at spille med os og være med i vores videoer, så join med den her IP her, okay? Minecraft.dk. Den myte, vi skal kigge på nu, venner, det er nemlig noget, hvor at vi lige hurtigt skal gøre det nat, så vi bliver nødt til lige hurtigt gøre sådan der time set night. Godt, nu er det nat, fordi det er kun om natten, hvor man kan spawne blodstiv. Ja, I hørte rigtigt, blodstiv. Og jeg synes faktisk, det er en smule uhyggeligt, og det siges, at det er rigtigt. Det vi skal bruge, det er diamond blocks, så skal man bruge redstone blocks, nu skal lige hurtigt se der, og så skal man bruge det hedder godt nok player head, men det er jo Steves hoved der, kan man sige. Det er det jo, så ja. Og så skal vi bruge vand. Nu skal I hurtigt se, sådan der. Okay, godt, det er det, vi skal bruge. Så starter vi simpelthen med en cirkel af diamant. Så kører vi redstone udenom bagefter. Sådan der, ikke? Og så putter vi vand deri. Og så er det simpelthen lige så snart, at vi dropper det her hoved i vandet. Jamen, så burde det pludselig spawn. Jeg håber virkelig ikke det er rigtigt på en eller anden måde, fordi jeg har ikke lyst til, at han skal haunte mig i den her verden her. Men jeg synes, vi kigger på det, inden vi de ordentligt smider hovedet der, ikke også? Så like den her video. Like den her video, venner, okay? Og subscribe, hvis I ikke har gjort det. Okay, er I klar, venner? 3, 2, 1, nu!
Okay. Der sker ikke rigtig noget. Altså, jeg havde lidt regnet med et lyn, som boom, og altså, så stod han lige pludselig foran mig og sådan noget, men jeg synes ikke rigtigt, der sker noget. Nå, okay, venner, det var det for myterne i dag. Husk at like og subscribe, og så husk nu, at I kan komme til mig og mit foredrag i Blands, som jeg nævnte helt i starten. Ja, det kunne være mega, mega hyggeligt, og vi kommer til at snakke om et masse omkring vores YouTube-rejse, og hvordan I selv kan blive YouTuber, og sådan alt muligt forskelligt. Så ja, og så husk nu, at der jo er rabatuge inde på vores server lige nu, hvor du kan spare mange penge. Men ja, vi ses alle sammen i næste video i morgen. Hej hej!